befinder vi os med Metropol i Hjørring, hvor vi vil udspørge forskellige mennesker om deres holdning til Darwins evolutionsteori. Kom med og lad os se, hvad vi finder ud af. Ved du, hvem Charles Darwin er? Charles Darwin? Ja. Sådan lidt. Ja. Han er et eller andet med, han opdagede aber, eller sådan et eller andet. Ja. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Nej. Jeg er sådan nogenlunde til husbehov, vil man næsten mene. Nej. Ja, sådan nogenlunde. Ja. Nej. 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 Gør du, Marie? Ved du så, hvad hans teori den går ud på? Nej, Lidt omkring det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Har du nogen gæt? Du snakkede om nogle teori før, nu kan jeg ikke huske det, fordi jeg er jo ikke gammel jo, så... Nej, Nej, det kan jeg ikke huske. Jeg har sikkert hørt det, jeg kan ikke huske. Ja, det var det der med... først var vi sådan små vanddyr og sådan noget. Celler. Og så bliver vi så til aber og så videre, og så mennesker til sidst. Ja. Kan du forklare lidt mere om den? Den bedst tilpassede overlever. Det der gymnasiedreng. Ja, den er nu der. Sådan noget med, at vi har udviklet os over mange år igennem evolutionen. Ja. Den går ud på, at vi stammer fra aberne og så videre, og alt det, han fandt ud af på Galapagos-øerne. Er ikke det der med, at vi var aber til at starte med? Eller noget i den stil? Det ved jeg faktisk godt. Men det ikke et eller andet med, at vi engang har været... Altså, vi har været engang dyr, og så er vi blevet mennesker, eller sådan et eller andet. Det var noget med den stærkeste ret, eller den stærkeste overvinder, altså i evolutionen. Ja. Ja. Tror du på skabelsesberetningen eller evolutionsteorien? Mere på evolutionsteorien, ja. Hvorfor? Den giver bedre mening i et moderne samfund, synes jeg. Jeg tror, at Darwins. Hvorfor? For jeg tror, at det andet det er lidt urealistisk. Darwins teori. Hvorfor? Det der er mere sandsynligt, tror jeg. Der er meget mere belæg for det. Ja. Skabelsesberetning. Ja. Evolutionsteori. Okay. Hvorfor? Spørg om det. Det ved jeg ikke. Det var min familie er kristen, så er jeg også kristen. Ja. Det er mere logisk. Ja. Jeg tror på begge dele. Ja. Ja, jeg tror både på det videnskabelige, men så tror jeg, at skabelsesberetning, det er noget helt andet. Det er jo en tro, det er jo en religion. Ja. Ja, så det er to forskellige ting. Ja. Ja. Ej, det ved jeg godt nok ikke. Måske Darwin, tror jeg. Ja. Jeg tror, det er sådan lidt blandet. Kan vi godt blande lidt? Ja. Ja, jeg tror, det er sådan lidt blandet. Hvordan tror du, verden havde set ud, hvis Darwin ikke havde præsenteret sin evolutionsteori? Det tror jeg stadigvæk, at vi er sådan mange munker og sådan noget. Så er der sikkert andre, der har fundet noget lignende på et andet tidspunkt, kunne jeg forestille mig. Men han var rimelig spot on, hvad jeg mener. Mere religion, mindre videnskab. Jeg tror, jeg en anden havde fundet ud af det senere hen. Ja, så var det nok mere religion, bibelhistorie måske. Ja. Altså det vil jo stadigvæk have sket, vi er jo stadigvæk mennesker, og så bliver aber og alt det der. Men der var nok ikke nogen, der havde tænkt over, at det kommer fra det. Og sådan. Ja. Altså sådan i rækkefølge, der var nok ikke nogen, der havde fundet ud af det. Ja, det Godt. tror vi. Eller så var der en anden, der havde fundet på det. Ja. Tak fordi I så med. Vi håber, I har fået noget ud af det.